Jeg befinder mig lige nu på Østkredse, vi er nede syd, Banco Grijalas. Og lige nu, der står jeg på et af vores hoteller, Villea Village. Og vi er rigtig tæt på højsæsonen, og lige nu der kan du booke den til 23,98. Hvis vi går lidt herover, så finder vi vores hotelmanager, som er klar til at byde jer velkommen på Villea Village.